Lokale- og anlægsfonden er taget her til det smukke Ilulissat på Grønlands vestkyst i Diskobugten. Vi er til det tredje seminar i en række seminarer, der skal rundt til alle 6 grønlandske kommuner. Seminarrækken arrangeres sammen med Grønlands Idrætsforbund og Idrættens Analyseinstitut for at sætte fokus på mulighederne for at dyrke idræt her i Grønland, og ikke mindst for at sætte fokus på muligheden for at udvikle idrætsfaciliteter her i landet. Det Grønlandske Idrætsforbund faciliterer seminarerne. De foregår over 3 dage og starter med foreningernes dag, hvor de lokale foreninger viser deres aktiviteter frem, åbne for alle i lokalområdet. Derefter følger en weekenddag med mere traditionelle oplæg og workshops, og sidenhen en hverdag på samme vis. På den måde kan både de frivillige i foreningerne og de kommunale ansatte deltage i løbet af seminaret. Og der kommer også ansigt på Lokale- og Anlægsfonden, og det gør afstanden lidt kortere, hvis der sidenhen skulle komme en ansøgning her fra lokalområdet. Og vi i Lokale- og Anlægsfonden kender også lidt mere til de lokale forhold.